Hej Sara, jeg vil snakke om enhedscirklen, og først så vil jeg starte med at definere sinus og cosinus ud fra den. Inden den tegnes, så vil jeg tegne den her cirkel, hvor jeg har min radius, som altid er 1. I koordinatsystemet, som jeg har fået her. Her kan man tegne en vinkel, og det har jeg gjort her, det er en vinkel V. Jeg har herinde. Den har jeg skrevet her. Vinklen, den er altså Roskilden i et punkt. Og så kan man aflæse sinus til V, som jeg har, og sinus til V, som jeg har her. Og det kan jeg gøre på x-aksen, og min x-akse den er her, så jeg kan aflæse den her. Og så kan jeg aflæse min sinus til V, som ligger på min y-akse, så den ligger her. Det betyder, at linjestykket her, det vil være sinus til, linjestykket det her, det vil være linjestykket sinus til V. Ja, og så som sagt, så har vi en hypnose der i linjestykker. Og den har længden 1, fordi det jo igen er enhedslisten, og så har den her radius på 1. Og det er den tegning, jeg har tegnet hernede, hvor jeg har en hypnose, som er 1, og så har jeg cosinus til V, og sinus til V på 2 andre steder. Nu er det så ikke altid, ligesom vi har i den her, hvor trekanten, hvor hypnosen altid er 1, som i vores eksempel. Så der vil jeg komme frem til det med mine sætninger, og det er dem, vi kender så godt, som er sinus og cosinus, og det er sinus her. Sinus, det er lige med den modstående, divideret med hypnosen, og jeg har min cosinus, som er alligevel med hovedliggende med min hypnose. Og de to, der vil jeg komme frem til igennem mine trekanter, så jeg har min hypnose. Og den har jeg her. Jeg har tegnet et kort trekant, som vi ikke kender målene på. Ja. Og den har jeg tegnet ved at følge mit har jeg tegnet ved at følge linjen, og så er den vinkelret på x-aksen. Ja. Og jeg har skrevet begreberne på den. Jeg har min hypnose, og så har jeg min modstand og min cosinus. Vi starter med at finde størrelsesfaktoren. Det er lige ved øl. Nå, okay. Og så det gør jeg her, at jeg har en lille trekant og en stor trekant. Og det gør jeg jo ved at sige størrelsesfaktor. Det er alligevel hypnose. Divideret med 1. Og det giver sådan en hypnose. Og hovedliggende, det gør jeg jo så ved at sige, at jeg har min hovedliggende, som er hyp, gange, cosinus til V, og jeg har min modstående, som er alligevel hyp, gange sinus til V. Og vi kan simpelthen isolere cosinus til V og sinus til V, og det kan være at dividere med hyp på begge sider, og så ender vi altså med at få cosinus til V, det er alligevel med højtlæggende, og jeg har min sinus til V, som blev til modstående. Det var det.